Det er en træsko. Har du købt mælkesnitter? Jeg ryger kun en pause. Jeg drikker med mig, der er der slut med det. Velkommen til. Du lytter til Sjakket, en podcast af håndværkere for håndværkere. Og i dag har vi fået besøg af, vil nogen sige, branchens sjoveste tømmer skal jeg og svare på komiker. det? Eller? Nej, det var, vi lægger den ud. Anders Nielsen. Anders Nielsen. Altså selveste, ja. Ja. Nu, du sagde lige før, at du ville til at rose os. Jeg vil bare lige sige, at vi tager ikke særlig godt imod ros, så hold det lige nede på et niveau, hvor vi kan være med. Ja, men det har jeg jo fundet ud af, fordi jeg valgte jo at lige lave en lille smule research, og det gør jeg jo selvfølgelig altid på bagkanten, når man har sagt ja til at medvirke, ikke? Så selvfølgelig. Jeg må lige se, hvad fanden er det, jeg har sagt ja til. Hvad fanden er det, jeg har sagt ja til, ja? Men der var jeg i gang med at lave nogle, bygge lidt derhjemme. Og så tænkte jeg sådan, det var sgu da meget hyggeligt selskab. Så jeg nappede alle sammen i et langt stræk. Og jeg hyggede mig. Jeg havde det sgu godt i jeres selskab. Ja, for helvede. Så I er nogle legender. Mois, apropos legende. Der er jo Slavi Pomidor. Det er en østeuropæisk mand. Det tager jeg viser dig det lige. Ja, meget gerne. Det er Mois. De kunne være tvillinger. Nu ser du. Der er dobbeltgænger i... Ja. Fandt du nu kommer jeg lige over til dig her. Altså, hvis ikke det her, det er Mois. En chef, mand. Ja. En læderjakke og Big Ben, der... Kæft, en legende. Ja, jeg synes, det er stærkt. Det er Mois. Ja. Hvordan fanden har I fundet den der? Ja. Det er det over. Det er... Ja. Jamen, jeg har jo det er Mr. Brainrot derovre. Jeg har jo en dobbeltgænger i Daniel Hoff, som jo det er rigtigt. Ja, det er rigtigt. jeres kammersugar sådan rent geografisk. Ja. Og Han er fra? Han er født og opvokset i Give, og bor nu i Aarhus, har været meget sin tid i Aarhus. Okay. Han er blevet booket ud til et job, hvor de troede, de havde booket mig. Det er fandme sjovt. Så han undrer sig over bagefter, at de roste ham for, at han gjorde så meget for håndværket. Hvor der gik det op for ham, det er en fejlbooking der. Det er fandme sjovt. Ja. Det kan være, at du lige vil introducere dig selv lidt. For dem, der ikke kender dig, som lytter med af håndværkere. Ja, jamen, jeg hedder Anders Nielsen, er uddannet tømrer, men slår min folder nu i stand-up-branchen. Og meget af mit materiale handler om mine oplevelser igennem 12 år på byggepladser. Ja. Og så forsøger jeg på en eller anden måde at give lidt tilbage til den branche, jeg selv sådan af omvej fik øjnene op for. Så jeg synes sådan, meget af det, jeg laver nu, foretager mig nu, det tager udgangspunkt i min baggrund som håndværker. Ja. Det er i hvert fald fedt, du kommer ind, og så i det her dagens anledning her, normalt så er det jo mig, der står for at lave planer for afsnittet, skrive spørgsmål ned, hvad skal vi snakke om, finde gæster. Og i dag, der tænker jeg, der vil jeg prøve at gøre ligesom Mois, og så møde op totalt uforberedt. Ja. Det er også lidt angstprovokerende ikke at have forberedt noget som helst, men nu tager jeg den på gefylden ligesom dig. Og så Jakob, han har forberedt spørgsmål til, hvad ved du helst? Så det er jeg også spændt på. Ja. Hvad fanden snakker om? Jeg har normalt ikke forberedt noget som helst. Det ligger jeg trygt over til dig, Jonas. Er det en måde at teste resten af gruppen på, ikke? Det der med... Ja, 100%. Han ligger mig bare under bussen. Jamen, ved du hvad? Bare mig han under møder bussen. op uforberedt. Han er lige med til at ryge et par smøger og lægge sig i sofaen, mens mig og Lasse går og sætter det her op. Hold da kæft, man. Jeg var der handle til middagsmad i dag, alt muligt. Det er fedt. Det der med, når du er nødt til at sige alt muligt efter én ting, så ved man, der bliver fisk, ikke? Det er meget sigende. Jeg gør sgu da ting og alt muligt. Jeg var der... Jeg var der herovre for helvede. Så var jeg lige ude at pisse på et tidspunkt også, ikke? Og nede på brættet og helt lortet, ikke? Altså, ja. Vasket af fingrene. I hvert fald 2 af dem. Ja. Ja, men du er jo den første københavner, der er med. Jeg tænkte godt på det. Så vi har jo en del fordom mod jer over fra København. Ja, men jo ikke større fordom, end at du selv rykker dig over, jo, kan jeg jo...
Over på Ja, Djævlø. men det er jo, fordi jeg skal over og tjene en tumpe masse penge. Ej, jeg vil sige, da I havde René Dahl med, der kunne jeg godt høre, at han har boet det meste af sit liv i Jylland. I watter. I watter, ja. Det går jeg og siger nu. Jeg kan ikke hænge noget som helst i watter. Ej, det er skønt. Ja, det er meget, meget skønt. Ja, det er fucking grineren, ja. Nå, det store er, at... Vi er glade for, at du gad at komme med, og vi tager en snak. Altså, jeg er jo ikke 100% københavner jo. Men, Er du ikke? Jeg er jo født og opvokset i Neverly Hills. Det er rigtigt. Næstved. Men Jeg det er jo for jeg flytter til Faxe, og jeg har bare må erkende, at hvis ikke man vil have tæsk, så skal man lade være med at sige, at de er fra København, dem dernede. Ja, der er både Faxe og Haslev Det er og ikke Slagelse. københavner. Det er ikke, nej. Så bliver jeg ikke populær. Der var jeg nødt til at fjerne min indoktrinering, du ved, med altid bare vokset op med, når du kører over Storebæltsbroen, så er det bare nogle København. fucking københavner. Ja. Men jeg er jo faktisk sige sådan, fordi den er der jo den fordom omkring at uanset hvad, så når du har passeret Korsør, så er det København. Og der snakker jeg lidt med Niels Becker om det, hvis I kender ham. Hej, Kars. Ja, det er præcis. Ja. Hvor han jo også sagde til mig, men jeg går også ud fra, at du altid siger, når du skal et eller andet, at så skal du til Jylland. Og det gør jeg. Og der er trods alt også et stykke fra top til bund, ikke? Ja, det kan man sige. Så jeg vil skal over til det jyske optræde. Hvorhen? Jeg er i Jylland. Ja, Så. Det bliver vi ikke stødt over. Nej, overhovedet ikke. Nej, men det er jo 100% det samme, ikke? Ja, det er rigtigt. Et eller andet det er sted. rigtigt. Det er Men rigtigt. der tror jeg også, vi jyder sætter lidt mere ære i at være jyde. Jeg er jyde. Ja. Hvor du er ikke fra København, du er fra Neverly Hills. Altså, der differentierer vi ikke. Jeg er jyde. Ja. Og der prøver vi at differentiere, fordi vi er sgu ikke københavner. Ja. Altså. Men jeg vil sige, Alle sammen vil gerne bo der, men der er kraftedeme ikke nogen, der vil være derfra. Københavner. Jeg er sagt ikke københavner, Nej. men jeg vil gerne bo der. jeg vil sige, at jeg tager det ikke så tungt. Det, Jamen, det er godt i det her selskab, for ellers du Ja, tager det tungt. Nogen tager det tungt, Jakob tager det lettere. Men hvis vi nu skulle tale om fordomme, så er det jo meget sjovt lige at lave sådan en Uno reverse card. Hvad har du af fordomme om jyder? Jyske håndværker. Lad os tage den der. Jamen, jeg har jo ikke mange skidte fordomme om jyske håndværkere. Fordi nu har jeg jo også lavet 2 sæsoner til salg i 100 år, hvor at der har vi jo meget bevæget os i det jyske, fordi at konceptet var, at husene var til salg i gennemsnit 10 år. Sygt. Jamen, det hedder til salg i 100 år, fordi vi er 2 hold, der laver 5 huse hver, der har en samlet liggetid på over 100 år. Okay. Det var det, der var konceptet. Jeg har altid tænkt, det er sgu da der er sgu da ikke noget hus, der har været til salg i 100 år. Men de der 10 huse passerer samlet 100 års sjovt. liggetid. Okay, vildt nok. Og der er det jo sådan op til venner og familie, hvad de kan skrave ind af folk. Og der ligger jo ikke nogen huse sådan i hovedstadsområdet, der har ligget i 10 år, for de bliver opkøbt, revet ned, et eller andet. Ja. Så derfor er nogle af de her, mange af de steder, vi så har skulle lave husene, har været på øerne rundt omkring og ude i provinserne og hovedparten i Jylland. Og så at opleve, hvor mange der sådan dukker op til at give en hånd med. Jeg skal i fjernsynet! Jamen, det er sgu ikke engang det. Altså, det er sgu ikke engang det. Det er også bare sådan en hjælpsomhed, der er, som er ret fed i forhold til, hvis man lavede konceptet inde i København K, der ville dukke dem op, der boede der. Så hvad hedder det? Og så er jeg jo selv som håndværker vokset op på i Næstved, hvor at mange københavnere valgte at hyre sydsjællænder, fordi der var lidt mere service for pengene, og lidt mere, hvis der var en tår kaffe og en sodavand, så gik man ret langt, hvis der blev spurgt om en ekstra lille ting. Så vi også betegner os selv lidt som Sjællands jyder på Sydsjælland. Men det vil jeg faktisk give dig ret i, altså nu når jeg kom derover, altså sådan, vi er jo ved at være dernede, hvor det sådan, hvor de jo også er nogle bunderøver. Det er jo sagt som et kompliment. Er du kompliment. blevet hjernevasket derovre fra, eller? Nej, jeg betegner mig selv som bunderøv for næste. Altså, det gør jeg jo. Nå, okay. Ja. Men jeg ved godt, den holder nok ikke i byretten, men Nej. Ja. Men det er det altså sådan. Det synes jeg.
Men altså sådan stand-up-mæssigt, så er der jo tit en fordom om, at jo mere nordpå du kommer, jo mere skal der arbejdes for grinene. Og den vej rundt, ikke? Ja, små hjerner og små fornøjelser. det er derfor, du har så stor succes med håndværkerne. Der skal ikke så meget til. Nej. Vi synes, det meste er sjovt. Ja, enig. Altså, jeg har oplevet, at der i hvert fald har været... Altså, for jeg kommer også ud til mange håndværksvirksomheder, hvor de ikke ved... Altså, hvor halvdelen ikke ved, hvem jeg er. Og der oplever jeg alligevel sådan ret hurtigt, at de godt kan lure, når han ved trods alt, hvad han snakker om. Og så er der noget goodwill den vej rundt. Ja. Fordi der er mange af mine komikerkolleger, de har sagt til mig, det er fint, du har den der niche med håndværken. Den skal du bare... Den kører du bare videre med. Ja, det er så fint. Ja. Fordi der er nogle af dem, der har haft det lidt hårdt på de der håndværker-julefrokoster. Hvordan kom du i gang med at lave stand-up? Altså sådan, er det noget, du altid har ville? Du er så blevet tømrer det der. Hvordan har du så fundet ud af, at jeg vil faktisk gerne lave stand-up komik, og så fundet ud af, at folk griner faktisk af mig? Jamen, jeg har... Altså, eller med mig? Jeg har... Ja, jamen det har jeg ikke helt ude endnu. Men jeg har altid været vild med stand-up, da jeg opdagede det første gang i mine teenageår. Så var jeg bare forelsket i den danske stand-up-genre. Og så var jeg sådan ham, der gik og citerede alle de jokes der nu, og jeg kunne nærmest nogle af de der one-man-shows i hovedet udenad, og når andre så fortalte en joke, hvor der lige var et par fejl i, så var jeg ham den irriterende, der lige var henne, og det var så ikke helt sådan. Super irriterende type. Ja. Lasse! Men der har jeg lige det samme, fordi de to går altid og siger med ham, der er den bitte knejt, der siger, det lyder bare dejligt, men det kan jeg ikke, desværre. Der siger Jakob og Lasse altid, det lyder bare dejligt, men det kan jeg desværre ikke. Bare sådan, det er ikke sådan, den er. Det lyder bare dejligt. Det lyder bare meget federe, det. Nej, det lyder da meget federe. Det lyder bare dejligt, men det kan jeg ikke. Du har din virkelighed, vi har vores. Find det. Nå, undskyld. Nej, men så sker der det, at jeg har godt kunne lide sådan at optræde og på en eller anden måde prøve at udkomme ting, også da jeg gik på gymnasiet og sådan noget. Der synes jeg, det var sjovt, når der var nogle forskellige arrangementer, hvor man, altså, jeg meldte mig til Melodi Grand Prix med et par af gutterne. Der er ingen af os, der kan synge, men vi lavede et kæmpestort sceneshow ud af det. Og, det er også fedt, det kan jeg også. Så det var bare sådan en bagom-video og alt muligt ting, og så præsentationsvideoer, og vi gik med en anden plads til det der Melodi Grand Prix, og det lød af helvede til. Ja. Så vi vandt meget på charmen der, og når der var sådan nogle morgensamlinger, og man blev udfordret som klasse til at lave et eller andet morgenshow, så var jeg også sådan en, som altid bare tager, jamen den er jeg projektleder på, den der. Den løser vi, finder på et eller andet sjovt. Fuck, hvor grineren. Og så har jeg en gymnasieveninde, som siger til mig, om ikke det var en idé, jeg selv startede med at lave stand-up. Hvor gammel har du været der? Jamen, der er jeg i starten af 20'erne. Hvor gammel er du nu? 40. Okay. Fordi så siger jeg, det kan jeg ikke. Altså det der med at være sjovt intern i en vennegruppe, det kan jeg godt finde ud af, men at underholde folk, der ikke har en relation til en. Lige præcis. Det er sådan en, det kan jeg ikke, og det kommer jeg aldrig til at kunne. Så bruger hun 5 år på at overbevise mig om, og det kan jeg godt. Indtil jeg til sidst bare, okay, sindssygt. Så prøver jeg. Prøver vi det? Ja. Og så det er jo lidt tilfældigt, hvor jeg sådan til sidst bare tænker, jamen så prøver jeg at kaste mig ud i det. Og så går det ret godt i starten, og så er det sådan, så stagnerer det lidt, så går det lidt ned ad bakke, og så er der en del gange, hvor jeg tænker, hvis jeg er dårlig igen i aften, så stopper jeg, så gider jeg ikke mere. Og så er jeg blevet reddet af at have sådan en super fed oplevelse, der bare har, hvor jeg bare tænker sådan, der købte jeg lige 3 måneder mere. så det har 10 været... 10 dårlige shows mere. Yes. Jamen altså, så det har kørt sådan meget op og ned, indtil det sådan fandt et eller andet stabilt leje på et tidspunkt, hvor jeg også fandt ud af, at det ikke nødvendigvis kun mig, der er dårlig. Det er også omgivelserne, der nogle gange spiller ind. Altså 9 ud af 10 gange er man selv skyld i, hvis det er et dårligt show. Men der er også nogle gange, det er en syg høne, der havde lagt det, ikke? Ja. Det var det. Men der er nogle gange, der kan det ikke gøre nu. Altså, der var skallen var også helt ødelagt, altså. Ja. Nej, så det er sådan meget... så opstår der jo nogle... så kommer der jo nogle mål med det hele, hvor så er jeg også tilpas stedig til, at jeg nogle gange tænker, men nu er jeg i gang med det, så kan jeg godt tænke mig at prøve at vinge den der ting af, og så bliver man jo fastholdt i de der halvdårlige vaner. Hvornår gik du fuldtid med det?
Jamen, jeg sagde jo mit job op i januar 2020. Perfekt Så gik der timing. lige 2 måneder, så lukkede jeg landet ned. Ja. Fuck, det var bare op ad bakke der. Men det er så typisk. Det var forholdsvis Op ad bakke. lortetiming, vil jeg sige, ikke? Også fordi jeg havde... altså, det er lidt en sandhed med modifikationer, fordi jeg skrev jo et opslag, der hedder "Det er kun de dumme, der bliver håndværker". Det skrev jeg i september 19, hvor det var meget populært med blogindlæg på det tidspunkt, og der var ikke rigtig nogen, der skrev om byggebranchen og om at være håndværker. Og jeg var pisseglad for at være i branchen, og man kunne godt se, hvordan folk så på os håndværkere. Ja. Og så tænkte jeg, jeg skriver lige sådan... Det kunne være, at jeg skulle være ham, der skrev blogindlæg om at være håndværker. Og så tænkte jeg, nu sætter jeg lige lidt ord på, hvad min oplevelse er ved at rende rundt som håndværker i København. Mm. Og så tænkte jeg, det er folk ligeglade med. Så nu udgiver det bare. Og så fik det første opslag 45.000 delinger. Ja. Hvor at det satte pis med fod i en eller anden debat, som jeg jo på ingen måde var klædt på til på det tidspunkt. Fordi jeg blev med skræmt af den der opmærksomhed, det gav. For jeg tænkte, alle er ligeglade, men nu skriver jeg bare det her. Og så, nu prøver vi. Springer ud i det. Ja. Og der går så, jeg udgiver det en søndag, det der opslag, så går der i løbet af de første 3 timer, er der 3 forskellige journalister, der har ringet til mig, hvor jeg bare tænker, hvad fanden er det, der foregår? What? Altså, og når man har lavet et opslag, der går viralt, er man ikke i tvivl om det. Altså, fordi jeg kunne bare mærke, hvordan telefonen, den bare blev varm i hånden på mig, altså med de aktiviteter, der bare skete på mine sociale medier. Ja. Og det var sådan noget, når jeg gik ind sådan og sådan opdateret, fordi til at starte med, så det var et langt opslag, så jeg tænkte, alle er ligeglade, alle er hurtigt videre. Så jeg svarede sådan på de der beskeder, der kom, og så kunne jeg mærke sådan, okay, det bliver svært at svare de her. Og så var der bare på et tidspunkt, hvor jeg bare sad og sådan kiggede ud i luften, og så tænkte jeg, prøv lige sådan at opdatere med antal delinger. Og for hver gang jeg gjorde sådan her, så var det bare flere tusind delinger. For hvert sekund, jeg bare gjorde sådan her, og jeg tænkte, altså, hvad fuck sker der? Ja. Altså, så, Der eksploderede det så. Der begyndte der sådan at komme... altså, jeg havde i forvejen... Var jeg gået ned på en 30-timers uge som tømmer der, fordi jeg havde en skide god tømmerformand, der tillod, at jeg kunne holde fri hver fredag, fordi tit, når man optræder, og for eksempel også tager til Aarhus, og på Torps Kælder hed det på det tidspunkt at optræde, så er det typisk torsdag aften, og så skulle jeg ikke hjem og op klokken lort i København, så kunne jeg ligesom tage en overnatning, eller komme sent hjem, og så have fri om fredagen. Men der kunne jeg så mærke, at nu er der tilpas mange bookinger til, at det er svært også at køre den på 30 timer. Og så undersøgte jeg sådan fra september, fra jeg havde lavet opslaget så resten af året, hvad tjener jeg som komiker resten af året versus tømmer resten af året. Og der var 5.000 kroners forskel på de 2 poster, hvor jeg så tænkte, så kunne det være, at jeg skulle prøve at lige jagte den der komiker-gren, fordi man kan nok ikke altid lige vende tilbage og blive komiker. Altså, det er nok noget med noget momentum. Det er nok sådan rimelig meget. Den griber vi lige, når den er i gang her. Ellers så bliver det træls. Er du venner med Tobias Dybvad? Jamen, altså, ja, på sociale medier. Jeg kender ham godt, og vi har optrådt en del sammen, men det er ikke en, jeg har haft mest, hvad kan man sige, ting med i branchen. Okay. Ellers må du lige helt sige, jeg synes, han er fucking griner. Jamen, han er også flyttet til Aarhus, jo. Er han? Ja. Nå. De er ham og fruen og ungerne, de er rykket til Aarhus. Det er bare hvad jeg gør. Ja, præcis. Så der er jo god mulighed for, det er der så ikke for dig. Nu rykker du sådan en vej. Så det er jo lige meget, jo. Du kommer herover, når vi laver podcast. Ja. Jeg skal også over og gå for Jakob og Lasse, når jeg går indlejt med Jakob og Lasse, så er det jo lidt mere hygge. Det er under pisken, Jonas. Men er det så begge steder, eller er det kun i Jylland og i rykker I også derover, hvis Jonas har et... Nej, det er envejs... det har jeg sgu ikke råd til. Det tror jeg ikke. Nej, det gør vi ikke. Nej, det tror jeg sgu ikke. Nej, vi er rimelig... Jeg er rimelig bunden. Jeg har kone og 2 børn. Ja. Eller kæreste og 2 børn. Og det er sgu ikke så nemt bare lige at tage nu 14 dage over til Jonas, fordi at han lige har et par lofter, der skal sættes op eller et eller andet. Men men jeg tror, hvis jeg skulle skifte vinduer, så kommer vi. så tror jeg sgu, jeg vil... Jo, så kommer vi. Der tror jeg også, det er meget sådan tillid. At sådan
der ved jeg, hvad jeg får med Jakob og Lasse. Jeg ved, hvad de gider at lave, og hvad de ikke gider at lave. Jeg har jo fulgt lidt med i den der vinduessaga. Og hvad er din subjektive holdning? Jamen, som jeg forstår det, så bliver den lidt over på Møjs, ikke? Eller hvad? Lige præcis. Jeg vil gerne, det er fedt, du siger lidt over på mig. Fordi det er jo dit ansvar. Lad nu lige Anders Okay. Nej, jeg synes ikke, jeg egentlig bare plantede bomben, ikke? Og så bare skrev den bare. Så venter vi bare og ser, hvad der sker. At det, altså, man kan sige, der bliver ikke lavet kontrolmål, vel? Altså, det er der, du får... Det var kontrolmålet. Det var kontrolmålet. Shit. Og jeg hyrede Jakob ind, fordi jeg ikke stolede på mig selv. Og så laver du fejl igen. Ej, vi havde sådan en... jeg blev sat til at hjælpe en sommerferie på... altså, min makker og jeg, vi holdt for skudt sommerferie, så skulle jeg med et andet sjak hen og lave en kæmpe vindues... Hey. Ja, præcis. Men et andet... altså, en stor vinduesudskiftningsakkord, Ja. hvor at det var sådan noget, jeg tror, det var 1300 elementer. Hold Er du akkordtømmer? Jamen, jeg har arbejdet ret meget på akkord. Nå, fordi det har vi skulle skrevet på ønskesedlen af gæster, vi gerne vil have med. En akkordtømmer. Ja, altså, jeg tror ikke, jeg er for meget nussegøj til at de kan tjene penge på at have mig med, tænker jeg, i forhold til akkordarbejde. Nå, okay. Men det der ligesom var sådan en, det er nok, det er 1300 elementer, og de er, der kan man godt lave gode penge. Hvis der ikke er sket en fejl i opmålingen. Eller, nej, det var ikke på opmåling, det var på fabrikken. Krydsmålene, de afveg med 5 mm. Hold da kæft. Det duer ikke. Og de var sådan ret store, de der vindueselementer. Så der, de havde jo, da jeg kommer og skal hjælpe dem, der har de været i gang i et stykke tid og kan ikke forstå, hvorfor fuck kan de der vinduer ikke åbne, når de nu har monteret dem, og der kommer så, byggeladen, han kommer så ud, og han har selv været tømrer, så det er jo sådan en, så må vi finde nogle fucking tømmer, der kan finde ud af at sætte et vindue i, altså det kan ikke være så svært. Så kommer han jo med ud og fandt ud, altså, og de kunne ikke se, hvad fuck er fejl. Det er lod og vatter. Ja, lige præcis, det er jo monteret rigtigt, og alt det her. Så finder I så ud af det der krydsmål, der afviger med 5 mm. Fuck. Så det, vi skal gøre med alle elementer, det er at sætte dem skævt i. Altså, vi skal vride kampen, sådan så vi... så den kan åbne. Den er 5 mm ude af lod den ene vej i den ene side, og så 5 mm ude af lod i den altså modsætning af den, som bliver sådan... Den skal tvinges, hvor det der med at have været vant til, ligesom at jamen, libellen, den kan du sådan på en eller anden måde gå efter. Og så lige stå der. Var det herover, at den skulle være skæv i toppen, eller var det... Altså, fuck, det er svært at sætte en masse vinduer forkert i. Altså, det var en forfærdelig sommer. Det kan jeg forestille, især med 1300 vinduer. Ja, fordi der har været en eller anden indstilling på den der... Ja, på der sav. Ja, et eller andet, der har fucket op, så der kom jo også en klækkelig rabat på alle de der vinduer, fordi de stod bare på fabrikken. Altså, teorien, så Fuck, det har kan I kostet bare nogle lige penge, levere 1300 nye elementer, ikke? Ja. Men hvad lavede du primært som tømrer? Altså, var det var akkordarbejde, eller hvad? Ja, men det var mange forskellige ting. Det var ikke bare gips på et stort projekt. Nej, det var... altså de sidste 4 år, der var jeg hos Jordan i København, altså et stort ejendomsselskab, hvor de har mange fredede bygninger, og der var det sådan godt gammelt traditionelt håndværk. Og så er jeg sådan lidt finere tømmer i det, så jeg blev ikke sat til de der sådan hammer og kobens opgaver der. Det var mere sådan lidt vægpaneler og indvendigt snedkerarbejde og sådan nogle ting. Altså. Ja. Men det har været mange forskellige ting. Jeg vil nærmest sige, at det jeg ikke har lavet så meget af, det er tag og køkkener. Men ellers mange andre forskellige ting. Det spænder jo trods alt rimelig bredt. Ja, det spænder rimelig det er rimelig... Ja, og det er jo det, som også er problemet med, at når du så laver en eller anden opgave, så kan der gå lang tid, inden du får en lignende opgave, så du når at blive rusten i den igen. Ikke? Altså. Ja. Det har sygt meget at sige også. Bare nu er jeg med dig ude at lægge gulv. Altså sådan, det er 1,5 år siden, jeg sidst har lagt gulv. Ja. Det er sådan lige med udregning, hvordan fanden var det nu, jeg regnede det ud? Ja, jamen, det er jo det, så bliver man lidt rusten. Men når man gør det hele tiden, så er det jo meget... Ja. Eller i hvert fald tit. Men du bliver ikke rusten i noget. Du er god til alt Nej, det er jeg sgu ikke. Jeg er rusten i mange ting. Nej.
Men hvad er jeres typiske opgave? Du laver da også mange forskellige ting, gør du ikke, Jonas? Jo, jeg tjener heller ikke nogen penge. Nej, men det er jo den der evige struggle, ikke? I forhold til at være selvstændig og være tidsoptimist også, ikke? Vi tjener heller ingen penge. Men vi laver alt det grove. Vi laver alt det grove. Det er meget tilbygninger og total renovering. Tage, vinduer. Det vi antager, som er meget det grove arbejde. Mm-hmm. Og hvis vi får noget ind af det der lidt mere fint, så sender vi altid over til Jonas. Det... Altså, der skal I have fundet jer en ny makker nu. Du kommer sgu da stadig over og hjælper os. Sgu ikke så tit. Det. Der er lige en afgift på broen, ikke? Eller færgen, hvad man nu vælger. Ja. Er det da svært at svømme med værktøjet, ikke? Ja, det kan man sige. Det er altså lidt tungt i det. Ja. Ej, så det er hovedsageligt det, vi laver. Ja. Det er det. Og så har vi hjulpet Jonas med lidt større, han har fået ind. Ja, men det er lidt... Hvor man skal være lidt flere hænder, men jeg tror også, det kan jeg sige, det... Jeg kan meget bedre lide at gå og lave de der, hvor jeg bare skal være mig selv. Altså sådan... Fordi det er mindre stressende. Jeg skal ikke planlægge så meget. Jeg kan bare blive steady as we go. Altså... Ja. Du kan selv lige tage de der 5 overarbejdstimer der. Inden her. Eller lige arbejde en lørdag, eller... Jamen, har du altid arbejdet meget alene? Ja. Jamen, det er jeg også selv. Fordi jeg rykkede til København på grund af en ekskæreste i tidernes morgen. Det var sådan, det var the perfect storm i forhold til det her med, at jeg var begyndt med stand-up, og vi boede næste uge, skulle studere i København, og jeg tænkte sådan, hvis jeg vil noget med stand-up, så kan det godt være, at jeg skal rykke mod København, fordi næste uge, der var der mulighed for at optræde 1 gang om måneden. og i København, lokale, der er det jo bare... Ja, og i Næstved Storcenter. Det er The Beach, jeg laver. Men nej, så der var jeg... Så der tænkte jeg sådan, det kan være, at jeg skal give teltplukkerne op der. Og der fik jeg så lov til at stadig være ansat i Næstved-firmaet, men så kun være på Københavnerpladser. Men det vil så sige, at jeg skulle give afkald på min gamle makker, hvilket jeg var super ked af, fordi han var pissfed og arbejde sammen med, og kunne en masse tricks, så jeg lærte rigtig meget af ham. Ja. Men ham skulle jeg give afkald på, og så gjorde det jo bare, at jeg jo så tit var på pladserne, hvor jeg var, tog alene derud, og så var det de her tomands makkerpar tit, der mødte ind. Ja. Og så lærer man jo også bare at klare sig selv på alle mulige forskellige leder. Ja, selvfølgelig. Fordi der er også vi har også haft de der makkerpar, der ikke kunne noget alene. Altså, der var syge samme dag, og skulle ned og købe materialer, eller hente materialer sammen. Altså, begge to, ikke? Det kan man ikke klare alene. Men jeg tror, der er jo fordele og ulemper ved det, fordi jeg gik også meget alene som lærling, så jeg har egentlig meget udlært mig selv. Men det betyder jo også, at jeg har ringet meget til jer. Jo. Altså, så når jeg så kommer med dem, de der små fif, som er blevet lært ned i generationer, dem har jeg jo ikke fået. Nej. Jeg har sgu ofte bruge meget mere tid på at regne den ud selv, fordi der har ikke været nogen, jeg kan spørge. Men det gør jo så også bare, at jeg har lært. Jeg har tænkt meget, men nogle gange så var jeg sådan, så kunne det kraftedeme være nemt, hvis der var en, der bare lige sagde til mig. Ja. Hvis du lige gør sådan der, så er det nemmere for dig. Ja. Jamen, der er jo sgu mange gode tricks derude, når man render sammen. Men jeg har været i 2 store virksomheder, hvor der laver du jo en hel masse af, hvordan folk gør det hver især. De her forskellige ting. Ja, lige præcis. Og alle folk gør det jo forskelligt jo. Det skal man jo lige huske at tænke på også jo. Men man kan godt lære fra sig jo. Der er jo mange ting, der bliver gjort forskelligt. Nu jeg er udlært på Huskeminet. Vi lavede jo nye hus. Ja. Og det makkerpar, jeg gik med, det sjak, jeg gik i. Da de havde ferie, jeg skulle med nogle andre ud og lave, lukke hus, som jeg har gjort i 2 år. Det skulle jeg jo gøre med nogle andre. Det var som at lade den på månen. Ja. Hvad fuck sker der? Hvad bruger I den der til? Hvad bruger I den der til? Ja. Men det er sådan og sådan. Okay, sindssygt. Ej, jeg lærte også meget af at være i et Næstved-firma, hvor de også troede, det bedre kunne betale sig at have 900 præsendinger, der skulle foldes op på hustagen, i stedet for overdækning på nogle af de ting, vi lavede. Så det var først, da jeg kom til København, hvor jeg tænkte, nå, det kan man også. Fuck, hvor lækkert. Ja. Og også sådan noget med en personalhejs og sådan noget, i stedet for at skulle slæbe værktøjet op og ned af stiladset, op til, fra værktøjscontainer ned i bunden, og så op til 5. sal hver dag, ikke? Medmindre man lige fandt det der rum, man kunne låse værktøj ind i, ikke? Ja. Og det var også bare sådan en, nå. Det er en helt anden omvending. Ja. Fuck, man, ja. Så man lærte lidt rundt omkring, hvad der, og så havde jeg bare en tømmerformand i København, fordi vi havde også meget har også haft meget fokus på, at der var
Altså, hvor man sparer mest muligt, og når man skal bruge x antal bord, så er det bedre, at du lige får 5 bord nu, og så kan du lige kalde, når du mangler bord. Men det gør jeg så nu, fordi vi laver gerne et bord. Jamen, så kommer jeg lige ud med 5 mere til dig. Hvor ham tømmerformanden i København, altså, jeg vil skide på, hvad firmaet siger noget. Jeg køber bare. Altså, så må jeg tage skideballen. Og der fandt de jo så ud af med den der, jeg er pisselig glad, fordi de skal bare være derude til gutterne tingene, så de kan komme afsted. Der fandt de også ud af, at på den lange bane, så kunne det godt betale sig det der med, at man ikke skal køre ned til Karl Rasmussen. Jamen, i dag er det jo faktisk i de flere større firmaer, der må ansatte ikke køre ned og hente det. Ja, det er rigtigt. Nu for eksempel Stark inde i Aarhus, der kan du få straks leveret, og det er ikke reklame. Det er bare inden for 2 timer for 300 kroner ekstra moms. Jamen, det så jeg første gang med VVS'erne. Det var første gang, jeg oplevede det. Jeg tror kraftigt med AU leverer til 150 nogle gange. Helt ind i byerne. Jamen, det der med, at det er jo slet ikke svare sig at hente. Nej. Det kan det heller ikke med 300, inden du har startet bilen op, kørt ned, stå og snak. Ja. Lige han er 2-3 kopper kaffe, ikke? Og ja, lige præcis. Så ruller pengene, altså. Ja. Nej, men jeg oplevede også det der med, at da jeg skulle renovere mit eget hus i Valby, der var der jo også... Der VVS'eren, jeg brugte, han kom jo også om morgenen, og så gik vi rundt og sagde, hvad der skulle laves. Så bestilte han materialer, og så fik vi den kop kaffe der, og så en time efter. Så var de der. Ja, og det ville jo ikke kunne gøres hurtigere. Nej. Mere effektivt jo. Og det her VVS og elektrikere har gjort længe, men og det er også svært. Men nu er Stark jo så kommet på det med vores del. Det tænker jeg, det har været svært, for vi har jo mange store dele. Ja. Hvor VVS og elektrikere, det er meget sådan... Det kan godt være en kassevogn, det meste af det, de har. Eller og også en taxa, det har jeg da hørt med elektrikerne, da de startede. Så kommer der bare en taxa med det. Når vi får en fastboks. Men jeg tror også sådan, når jeg har lavet spil og sådan noget, kom ud og kigge, eller så, fordi der var lærlingen, jeg lavede meget spil og service, og så først ud og kigge, hente materialer, ud igen. Så er klokken 12, inden man er i gang med at lave noget som helst. Ja, Men hvor det der, så kan jeg komme ud, kigge, bestille det, gå i gang med at demontere. Så når jeg har demonteret, så er materialerne det, så samler jeg. Ja. Det er jo sindssygt effektivt. Det er fucking nice, altså sådan... Fordi det er da hyggeligt nok at hente noget en gang imellem, men det er også bare fucking nederen. Man får gjort det er tidsrøver af helvede til. Altså. Ja, 100%. Og tidsrøver, det er jo penge. Ja, hvis du har spilarbejde inde i København, så er det jo også bare det, du kan ikke planlægge noget, fordi du ved, du skal gå 3 kilometer fra nærmeste parkeringsplads. Du kan ikke finde noget sted at parkere, og du kan ikke komme af med dit værktøj, så du kan ikke... Altså, jeg får kampstress af det der med, at man ikke kan holde en aftale i forhold til de kunder, man har. Ikke? Ja. Det er voldsomt. Ja, for helvede. Nu skal vi til en jingles. Den er dejlig, og det er en ørehænger. Nu skal der sat med støjs. Pas på de sømte boys. Han sender dig til køjs. Hammer og slag med møjs. Det er fedt. Altså, jeg er ked af, men den har desværre printet sig ind i min hjerne. Så jeg går og synger den for mig selv derhjemme. Det er genialt. Det er genialt. Er det en AI-genereret? Eller nej, vi har faktisk en kammerat, der... laver musik. Så har han lavet det til os. Ja. Kæft for godt. Om han har AI... Nej, det er det ikke, for det er hans stemme. Ja. Men det lyder heller ikke AI-genereret, men jeg tænkte, det kunne være den nemme. Skud ud til Johan Rødkjær, ja. Det får du lige. Der er nogen, der skal have lavet en god jingles. Så ring til Johan Rødkjær. Det eneste, han fik af info, det er, vi skal slå søm i med møjs. Ja. Er der andet sådan, nej, så kører jeg selv lidt og skal jeg hoppe på den her side? Ja, du hopper på den der side. Og der er jo et hav af hammer der, Anders. Ja. Jakob, du må bare lige sådan... Jamen, og det har gået rigtig af helvede til, så du er faktisk i en god situation i dag. Ja, men er det gået skidt i hele dagen? Ja, det har det faktisk gjort de sidste mange gange. Altså, jeg vil jo sige, du kommer op imod en, der er fucking dårlig til at slå søm i. Ja, altså, fordi... Jamen, det er faktisk godt. Så er vi ligesom i samme båd, kan man sige jo. Ja, det er du ikke, fordi du har... Jamen, altså, det var første gang. Det var første gang. Og det er ikke lykkedes med 3 siden? Nej. Og du kan selv se, hvor mange vi har haft inden, så... Ja, men altså, jeg går altså efter den der... Der er en på 21 der. Ja, det er elektrikeren. Kan jeg slå den? Det tror jeg måske, hvis jeg er heldig, kan jeg nå ned på en 22'er. Ja. Ej, det er jo... Jeg har jo... Jeg synes altid, der hviler et vist pres på en, når man slår søm i som uddannet tømmer. Du kan kun tabe jo.
Ja. Jakob, han kan ikke klare presset. Nej. Der skal ikke særlig meget til at syge ham. Nej, det er rigtigt. Jamen, det er jeg Jakob, nødt til at gå Det er jo efter. positivt for dig. Jeg tror på dig, Jakob. Du har den her gang. Har jeg det? Fokuser. Ja, hold nu Og så kæft, når du Jonas. det er fandme rigtigt. Ja. I forsvaret, når vi skulle op og skyde, hvis man skulle have en rigtig god skydning, så skulle man lukke ned, og så skulle du først forestille dig, at du lægger det op, og så forestiller du dig, at du tager de 5 skud. Det går du først ind i dit hoved, og så går du op, og så gør du bare det samme. Det er sådan noget, Det er sådan noget det- spiritualitet. Ja, sådan lige noget, præcis. Det er Jonas bedre til den jakke og sådan noget der. Nå, men der er hav og hammer, Anders. Ja. Du må vælge lige, hvad du tænker. Jamen, jeg prøvede jo. Det ene af dem med brun skaft, der er din yndlings. Jeg er fuldstændig Og enig. det er den der. Nej, ja, den der. Det er den der er god nok, den der. Du skal hjælpe mig. Hvad er det for en? Jeg gør ikke noget. Det er... Lasse, kan jeg få lidt derovre? Blik 2 gange, hvis det er den her. Nå, men, jeg synes selv, du skal bare Hvis tage du den, lever i du et synes, voldeligt der parforhold, ræk ser... hånden op. Hvad? Du må gerne tage mig op og løfte. Jamen altså, Den vinder du ikke med. og den virker ikke. Altså, den der ser i hvert fald... Ja, den er ude. Altså, den her vil jeg jo normalt gå med, men jeg vil også gerne syge dig jo. Ja, fuldstændig. Dem der har jeg jo kun set. Dem har jeg jo ikke haft Nej. noget at gøre jo. Den kan man jo ikke se fast igen. Nej, du skal have en anden hammer for at få den der til at sidde. Hvad gør vi? Hvis jeg kan slå dig med den der, hvad får man så? Et blowjob af Jakob. Ja, så tager jeg lige en anden, tror jeg. Ej, ved du hvad? Jeg er nødt til at gå med den, jeg er nødt til at gå med den, jeg kender bedst. Det er ikke nødvendigvis en fordel. Nej. Det tror jeg ikke. Så du må gerne tage din yndlingshammer, Møjs. Jeg tager min yndlingshammer her. Sådan. Må jeg prøve? Må jeg holde? Ja. Ja, okay, der er også noget... Der er noget swung Da i. jeg ved ikke engang, om de vejer det samme, men jeg tænker, at den er vejer længere. lidt mere, den der. Det er jo en framing hammer. Framing hammer. Framing hammer. Hvad gør den? Hvad kan man med den? Jamen, det er bare fordi skaftet er længere, så du får mere svung i kraftgang arm. Men der er også det der... Men den er også rund, den her. Ja, så er der de der riller på. Det gør jo, at den ligesom griber på sømmehovedet, så den glider ikke lige så nemt af. Ej, det ved Jeg jeg dummer sgu mig her, ikke. ikke? Ja, det er jo rigtigt. Ja, Nu skal jeg se, der er en knast der. Den skal jeg lige væk fra, kan Ja. jeg mærke. Jeg tror på dig, Jakob. Du kan fandme godt. Jamen, det tror jeg også. Du har Nu slået fået den i din... på 2 slag. Du skal... Du har slået den i på 2 slag med en smøg i munden og med klipklapper på. Forestil dig, at du har ryger, og du har klipklapper på. Ja, det gør jeg. I dag gør jeg. Altså, det er pinligt for dig at tabe til mig. Det kan jeg jo Ja, sige. ja, Det kan jeg fuldstændig. fortælle dig, Det er fordi slet det er... ikke Nu er jeg også pinligt, været væk fra faget i 6 år nu, Anders, ikke? han har været tømmer i længere tid end dig. Det er ikke pinligt. Nå, skal du vi starter. prøve? Vi kører ind Skal jeg på. prøve? Yes. Allerede der, ikke? Det er allerede der. Ej. Ej, boy. Jakob, hey, tal dig selv op. Ja. Den kan Det du går Du kan nok. godt tage den der. Sådan. Du kan godt. Jeg tror på dig. Det er dumt at Kom miste så. den først. Kom så. Nej, og Kom så, Jakob. den er rigtig lort, den der, ikke? Nej. Ja, da. Yes! Hvordan, Yes! hvordan er det? Er det... Ja. Jamen, jeg tror, den er... Den Ej, er- den er jo skidt, ikke? Den er skidt. Du må godt bruge en på at rette den op. Ja, Ja. men hvad hvis jeg... Ja, det kan du også. Det kan man ikke, for den går ned og... Den tigger nu. Ja. Den tigger nu. Du bruger kun Ved et du for hvad? at have den helt op, ja. Ja. Det vil så sige, det er 4. 4, ja. 5, 6, 7. Det er sgu i orden. Det er Jeg sgu er ikke 100% godkendt, men jeg er faktisk glad for at komme... Jeg vil sige, vi kommer til at lægge en så. Det er jeg rigtig okay med. Og det er godt. Her, Anders, der skulle lige skrive de... Ja. Om jeg lægger mig lun sådan midt i det hele, sådan mere eller mindre, kan jeg sige. Over 21, kan man sige. Jeg under dig den sejr, Møjs, det må jeg sige. Det er fandme i orden. Jeg siger tak. Godt Det lavet. var over på tide. Ja, det var dejligt virkelig- med lidt, det var virkelig overvejelse. tiltrængt. Det er en skidt start med at slå ved siden af, ikke? Det er fandme ikke i orden. Nå, men Lasse, så er vi jo I samme båd. så er vi i samme båd, ikke? Jamen, det er jeg glad for. Nå, Anders, vil du have en bajer? Ja, det vil jeg gerne. Der er det være- Sears eller Tuborg? Jamen, hvad bliver man shamed for ikke at tage en Sears? Overhovedet ikke. Nej, jeg drikker alkoholfri. Okay, det er næsten den aller værste. Ja. Nej, vi shamer ikke alkoholfri her. det er godt. Vi er moderne. Jamen, Jeg shamer fucking meget alkoholfri. jeg må hylde Og Smilsby. Smilesby, ikke? Det kan godt skal ske, lige have noget at intro. jeg bor her, men jeg drikker Nå, gerne, ja, jeg for drikker satan. gerne en Tuborg. Nå ja, vi skal have Moises fine jingle. Ja, vi til skal at- så. Nu virker det jo faktisk.
Nu skal der sat med støjs. Pas på de sømte boys. Han sender dig til køjs. Hammer og slag med møjs. Jamen, jeg skal ikke... Satan, Jacob. Det var fint, du syngede mig godt, der jo. Godt gået, mand. Det var godt. Der vinder det hele, ikke? Det er igen det der med, at vi skal have noget positiv energi, Jonas. Ja. Der kunne jeg godt mærke, at jeg var... Lad os lige tage en dans. Lad os danse soldansen. Det Altså, bliver man altid i godt humør af. Jeg kan godt mærke, at der rådede jyderne sig sammen. Der, ikke? Der var det mere for mig ud på sidesporet. Du er nødt til at få noget oprejsning for programmets skyld. Ja, det er rigtigt. Det gik ud over dig, Anders. Det er ked af. Men jeg synes, det er fair. Jeg synes, I har... Det er et godt selskab, så jeg synes, det er godt, at vi lige får støttet Jeg Sjakket skal også også. lige have løftet Jacob op igen. Ja, Jeg har ikke været rigtig, jeg var han godt har nok tabt langt lige siden vi startede. Jeg var godt nok langt nede lige en overgang. For satan, det gik ikke særlig godt. Ja, Ej, den der revisor-ting, den var sgu... det var ikke godt. Satans. Den er grim, ikke? Der hviler et vist pres, når man har et svendbrev, og så... Ja, Det er hver fuldstændig. gang. Det er hver gang, du står med nogen, og... Om du er jo tømmer. Ja, du er jo tømmer, jo. Du er pissegod Jeg har til ikke det holdt her. En, Jamen. altså, Vi holder aldrig fucking hammer i hånden. Der er Anden en til grund at til, at vi har smadre en eller bruge ned. sømpistol og Ja. en skruemaskine. og- hvis jeg må række en kompressor til og en tømpistol, så vil jeg meget gerne være med. Ja, enig. Og så bare have indstillet rigtigt til at starte med, ikke? Ja. Vi skal have værktøjskassen. Ja, skal jeg ikke smide høreværnet og gå hen og hente? Ja, men hvis det er den værktøjsindstilling, jeg har, så er det jo ikke sikkert, at I nogensinde har set sådan en her før, for den er ikke helt billig. Jeg elsker grej. Det er jo en domino-maskine. Ja, den har vi hørt sindssygt meget. Vi har ikke hørt om andet end den der, siden Jonas han købte den. Det er jo simpelthen bare... Enhver Altså, med respekt for sig selv køber en domino. nu har jeg prøvet en gang med Jonas. Jeg kan ikke sige noget ondt om den. Nej, det kan du nemlig ikke. Udover prisen. Men du kan bare lige bruge. Jeg ved ikke, noget, jeg vil bruge selv, men jeg kan ikke sige noget ondt om den. Nej. Det er genialt. det Jeg er vil ikke jo- selv bruge det. Nej, men i Møjs sammenhæng, så er det fandme et kompliment. Ja. Jeg kan ikke sige noget dårligt. Nej. Og Jacobs udgangspunkt til noget, det er, hvad fanden er det for noget lort? Ja. Og det er det, jeg tænker lidt, han vil sige om den her. For Ej, eksempel. det... Det er Makita, det er noget andet. Ja, jamen, det er selvfølgelig rigtigt. Det, Du har lige fanget ham i... Ja. ja, nu er han også glad, jo, han lige vundet. Ja, lige præcis. Det er super timing. Nej, men der er jo... den her gør jo bare i forhold til, at du kan lave så mange samlinger med præcision, og så er Festool sådan deres... der er altid... Man tænker altid, når du køber et eller andet Festool, så tænker du, hvorfor fanden er det så meget dyrere? Og så finder du ud af, når du går i gang med at bruge deres ting, nå, det er derfor. Det er fordi, der er de der flere forskellige features, eller steder, hvor der står mål på, eller et eller andet. Fordi uanset hvordan du nu... Fordi hvis der er nogen, der ikke ved, hvad det er, så er det jo lidt en fiskemaskine på steroider. Ja. Og, Men den laver jo bare brede dyvler. ja. Og de, jo, de fås jo mange forskellige størrelser, og så opper det bare dit game, når du skal lave møbler og lave ting og sager, og også bordpladesamlinger og hvad det ellers må være. Jeg har jo designet og bygget en bænk med dominoen. Kun med dominoer på bagsiden og limet det sammen. Uden skruer og søm, eller hvad? Mm. Og det Og der så med jo... hårdtræs dominoer. Jamen, så er der bare sådan en lille lækker feature, når du har sat en blyantstreg, så er der lige et hul i glasset her, så du kan se, at den blyantstreg er der i midten. Og hvis du så tænker, jamen, nu har du jo ligesom lavet... hullet ind her, så skal du lave en tilsvarende, hvis du skal have en samlet en reol eller et eller andet i bunden, så er du nødt til at vippe den her op, for ligesom at kunne lave et hul i den modsatte. Og så er der jo også bare lige den her med, at så er der lige streget af her, hvor stregen er så... alt er bare... Jeg tænkte over alle tingene. Og så må jeg prøve at vise dig noget også, fordi noget, der også er nice ved den, det er den her, så har man jo lille fucker, medium fucker, stor fucker. Ja. Så det er, hvor bredt den laver hullet. Nå, hvor stramt dyvlen går fordi i... så for eksempel i det ene emne, der laver man en tight, og så laver man en medium tight i den anden, fordi så har du lige lidt at gøre med. Mm. Og jeg kører jo så nærmest kun på tight derhen, fordi nogle gange kan der også blive lidt meget slup i det, ikke? Og så her, noget der så er nice, ikke? Nu har jeg ikke lige nøglen, men den nøgle, der er med til at skifte, den har han dernede. Jamen, det går nemlig ret hurtigt, Ja, fordi og første ret gang fedt. jeg skulle skifte bord, så tænkte jeg, det magter jeg ikke. Så lige en YouTube-video, der var 1,5 minut. Så tænkte jeg, det kan ikke være rigtigt. Det går pisse hurtigt. Så kan du tage hele landet af. Tager Det du er- bare landet af, Ja, og så har du knappen der. yes. Løsner du. Så er det bare løsen. Sæt på.
Og så er den, og også i forhold til at indstille dybden og på det hele, det er også super simpelt. Det kan jeg også lige prøve at vise. Og så er det der, så er den klikket sammen igen. Ja, den klikket sammen igen, og så er der no more bullshit. Og så er der... Okay, vildt. Ja, og så er der herhenne, så kan man også se, at det er også super fedt indstillet. Det er i forhold til emne, eller dybden på, hvor langt den her, den skal gå ned, ikke? Ja. Fordi de bedste dyvler, det er dem, jeg synes, der, eller domino-brækker der, det er dem på 4 cm, fordi så kan du sætte den på 20 i begge emner, og så er der lige sådan en millimeters, så de der dyvler, de er jo så lige et par millimeter kortere, sådan, så det passer. Man skal jo så lige huske, når det er 45 grader, så skal man stille den kortere, fordi ellers så kommer man altså ud på den anden. Det lyder, som om du taler af erfaring, Johan. Men det er jo ikke sværere end at indstille sådan her, ikke? Altså, så har du dybden, så er det, altså det er simpelthen... Så den er dejligt nem at arbejde med og indstille. Og så er der også, så kan man indstille højden her også i forhold til, om du vil... Altså, når du skal midt i emnet, så står der også her, nu er den sat på 20 mm, og ellers så hedder den 28, 36, 40, og hvad har vi så ellers? Og det der, det er jo til tykkelsen på emnerne. Ja. Så sætter du den bare på det, og så diver den der jo i 2, fordi den skal være i center. Ja, det er klart. Ja, så den er simpelthen dejlig nem at have med at gøre. Den er... Jamen, igen, jeg har ikke noget ondt at sætte om den overhovedet. Da vi brugte det til at lave de bundstykker derinde. Genialt stykke værktøj. Ja. Jeg kunne godt have gjort det på en anden måde, hvilket også ville være fint, men det der, det er... Jeg købte jo det store sæt, Anders, med tilbehør. Så jeg har jo den der til os, hvor man så kan indstille som en ko, du ved, hvor den så... Den der, du sætter på siden, så du kan tage per x antal centimeter. Så du ikke skal måle, så du måler bare lige op de første 5, og så ind i hullet. Genial. Mutus brillante. Altså... De bedste 8.000 kroner. Eller var det 7? Det var 7 eller 8.000, jeg nogensinde har brugt. Jamen var det ikke den, du kom til at købe med ledning, og så var der en med batteri? Men så ville jeg have på batteri i stedet for, men så fandt jeg ud af, jeg har alligevel altid støvsuger på, at den på batteri fylder meget mere. Den er fucking lækker. Jamen, der er også lidt omkring det der med, fordi når du bruger dominomaskinen, så skal du også have støvsuger på, for ellers så sidder de... spånderne inde i... Lige præcis. Og der har jeg jo lidt den der med, at hvis du har en maskine på batteri, der skal støvsuger til, så er det som om, du ikke rigtig undgår den der ledning der, og det der sammenspil mellem de to ting. Ja. Så for mig, så er det lidt sådan... Indtil de finder en trådløs støvsuger. Ja, det er præcis. En slangeløs støvsuger. En Bluetooth-støvsugningsløsning. Ja. Og så var det jo lidt, fordi jeg kunne ikke vælge, hvorfor net der... Nå, vi skal jo lige have færdiggjort, om den skal i bilen. Skal vi ikke lige bedømme? Jeg giver den 6 ud af 5. Jeg har den ude i bilen. Ja. Hvad siger Lasse? Jamen... Nu har du ikke prøvet den. Jeg har ikke prøvet den. Jeg ved ikke, om vi skal bruge den. Men... altså en solid 4. Men til det, vi laver, kommer den ikke i bilen. Nej, men når du lige kommer ind til Rune, når vi skal lave lofter, så skal vi bruge den. Så giver du den 5 ud af 5. Jamen klart, en fuldstændig 5'er. Om den skal i bilen? Nej, ikke til det, vi laver til daglig. Men en klart 5'er. Altså, jeg har brugt den til at lave stjernebrædder og vindskeder. Ja, det er jo også sindssygt. Nice. Så får samlingerne lige... Så ved man bare, det passer. Altså, jeg vil sige, at når du... Og der vil jeg give Jonas ret, når du først har den... Så bruger man den til de mærkeligste ting. Ja, lige præcis. Fordi jeg tænker sådan derhjemme i mit skur, der er jeg ved at indrette det gamle rådden skur, men jeg prøver at lave en eller anden form for indretning alligevel, for det til at være i. Ja. Og der var der lige sådan et flyverstød på mellem 2 plader, og der tænker jeg sådan, jamen der vil jeg måske bare lige have et bordben under et eller andet. Nej, den får lige... Får lige en domino. Den får sgu lige en domino-brik hele vejen over. Ja. Jamen, jeg er fuldstændig... Den er mega fedt. Mega fedt. Så er klart en 5'er. Men om den skal i firmabilen til os... Nej, så tager vi den med, når vi skal bruge den. Stjæler vi Jonas. Ja. Så skal vi til den der. Jeg udlærte i en caddy. Jeg kan allerede sige nu, at jeg giver den der 5 ud af 5. Ja. Jamen, det er fordi... Det er jo en... den er fucking nice, den der. Jamen, der sker jo det, at jeg har jo testet værktøj for Var det den, du prøvede ind i bilen? Blandt andet. Ja. Det kan jeg huske, at jeg tænkte, det var måske lige lakrids nok, Anders. Nej, men det er 2 forskellige ting. Okay. Der sker det, at jeg... Og det er fordi, det du refererer til, det er, at jeg
lavet en parodi på Kasper Drømme, fordi jeg synes, det var fucking mærkeligt, at han skulle... Hvorfor skal du spise mad inde i din bil? Ja. Og så tænkte jeg kan gøre noget, der er endnu dummere. Jeg kan teste værktøj inde i bilen. Ja, det er genialt. Og så bare kalde det Anders Mareridt i stedet for. Ja. Og der vil jeg sige det sådan, at for at lave det, jeg gør inde i bilen, skal man nok have lidt... en eller anden form for erfaring, for jeg vidste godt, at nogle af de ting, det er don't try this at home, ikke? Fordi jeg sidder på et tidspunkt med den store tykkelseshøvl fra Devalt inde i bilen og prøver at køre en 4-4-bom igennem. Gjorde du det? Nej, det er for meget, Anders. Det kunne have gået grueligt galt. Alt var for meget. Det kunne have gået grueligt galt. Ja, jamen det kunne det jo, men der var heller ikke plads i bilen, det var det, der blev min redning, ikke? Okay. Ja, det er rigtigt. Det har været sindssygt. Jamen altså, man Voldsomt langt provokerende. Bare 30.000 snoninger der. Men det fede er jo, dem der ikke åbenlyst kunne se, det var en parodi, de er jo sådan noget... Altså, de kampsviner mig jo bare til, fordi jeg bare var en kæmpe idiot, hvor sådan, det er jo lidt det, der... Det er meningen. Ja. Men grunden til, at jeg selv fik den her, er, at jeg lavede nogle test af værktøj for Carl Ras for en del år tilbage, og der var de gode til sådan at sige, Anders, er der noget, du mangler derhjemme? Og så siger jeg jo selvfølgelig, dominomaskinen. Og fordi, at når vi havde testet det, så er den jo ikke til at sælge bagefter. Og så jeg fik jo det værktøj, jeg testede. Og så nogle gange synes jeg også, det var sjovt at lade Carl Ras selv bestemme, hvorfor noget de selv byde ind med noget. Og der ville jeg aldrig selv have valgt den der. Fordi jeg tænkte sådan, en lille åndssvag kapgeringsøv. Må jeg bruge den? Ja, det må du gerne. Fordi jeg er udlært i en caddy, og vi havde dem her. Og det Makita, den her, det er jo 165 mm klinge. Den kan tage en fodlæs på højkanten inde ved landet. Kan den det? Ja, og den kan tage en... Og den laver ikke mærke på siden ved motoren? Nej. En 65 eller? Prøv at mærke, hvor lidt den vejer. Så det var jo sådan... man kunne bruge den til mange ting, og den kan jo tage 180 mm. Den kan tage en regel på den, på den lave led. Og det er også det, der undrer mig. Genialt, den der. Og så samtidig, så er det jo også fordi, at en ting er jo også ud til de små timer, ikke? Så er der jo også lige den fine lille lampe, ikke? Og det hele. Og så er der, så er der også lige sådan en, altså det er også bare en sjov lille dum ting. Den er ret nem også i forhold til, hvis du... Nu siger jeg selvfølgelig ret nem, og så giver den ikke. Den er ret nem. Den er slidt. Det er en hjort. Det er en hjort. Hvorfor vil den da ikke nu? Så du gjorde det sgu lige før. Trykker du ikke på et eller andet om forhånd for at dreje den? Eller? Jo, men det var den der, hvorfor har jeg... Er det fordi, at jeg... Det er selvfølgelig, fordi jeg er en idiot. Der. Ja, det er vi godt enige om. Og så er det trykt den ned for... Begge veje. Ja, kigge begge veje, ja. Altså sådan ærligt, at der ikke er nogen af de andre brands, der har efterlignet den der størrelse. Nu har jeg jo testet også i mange år. Jeg har altid sagt, lav nu sådan en der. Ja. Lav en, der er så lille, og vejer ikke en skid. Den behøver ikke have meget power, den skal bare kunne tage en fodlæs på højkant. Inden ved landet. Ja. Videre. Fordi det der, jeg tror, den vejer 11 kilo. Ja, så er der den her lille feature med, at man også lige kan forhøje landet herover med sådan et par pinde der, ikke? Hvis nu... Genialt. Så man lige kan styre den lidt mere, den høje fodlæs, fordi den er der lige sådan lidt... Ja. Lidt bæverne. Men den er, altså i forhold til, hvor lidt jeg troede på den, inden jeg prøvede den, så er det blevet til, at den jeg bruger allermest derhjemme af kapgeringsevne. Det kun, når jeg har nogle emner, der er større, fordi den der var på et tidspunkt, hvor jeg skulle skære nogle, skulle klodse nogle vinduer op, hvor de skulle skæres til, de der klodser der. Og så i stedet for det der med, så står man med en eller anden åndssvag stiksav og prøver at holde på en klods, og skære den lidt til. Ikke? Ja, det er jo det der med det. Den vejer måske lidt mere end en håndrundssav, men det er jo meget mere safe. Og nemmere at cutte nogle klodser af en eller anden art, jo. Og den er simpelthen så... Fordi det der med bare at kunne tage den med og rende op på første salen eller på femte salen, som vi jo tit var. Jeg får lyst til at købe en nu. Jamen, jeg er simpelthen blevet meget, meget positivt overrasket over den. Jeg får helt flashbacks til min læretid og sådan. Altså det... Altså, jeg er mega overrasket over, at den kan tage en fodlist. Ja, det troede jeg faktisk heller ikke. Jeg har set den, og jeg har prøvet det. Lad os teste af. Lad os finde en fodlist. Har vi noget... Ja. Det har vi da i hvert Der fald. er nærmest ikke andet. Jones der. Det er lige her, Jonas. Men jeg synes næsten også, det er lige så vildt, det der med, at den kan tage en regel den anden vej, ikke? Fordi det tænker man jo heller ikke. Så kan den godt tage en regel ud af? Hvis den ligger på fladen. Ja, altså du kan ikke, du kan ikke skære den i 45 grader. Nej. Men du kan godt tage den ud af. Sindssygt. Ja. Jamen, det er vi jo nødt til.
i forhold til, at vi filmer jo, ikke? Og vi generelt, den der med... Forruden på min bil, der ligger et par solbriller, den står lige derude. Da Jakob han skulle til at være med i alt det her, og jeg ville til at filme ham og sådan noget, så sagde jeg, du skal høre, hvad der er sikkerhedsbriller på, så siger han, så gider jeg ikke. Nej. Så er det ikke mig. Så blev vi bare enige om, at Jakob han repræsenterer den del af virkeligheden, som ikke bruger det. Ja. Og jeg vil jo også sige, det man jo rigtig skulle gøre, det var jo med sikkerhedsbriller. Men jeg må også sige, at det er måske heller ikke lige hver gang, jeg får sikkerhedsbriller på. Det er Milwaukee titties, det der. Okay. Det er sgu safety. Det er de hurtige briller. Det er safety titties, det der. Wow. Jeg har slet ikke tænkt over, hvordan jeg selv ser ud, når jeg har dem der på, når jeg kører bil. Jeg ligner jo virkelig en... Ej, det er jeg nødt til selv at se det her. Altså, det er... Er du hurtig? Det kan man sige. Så det er så kameraet ikke engang kan følge med, altså. Nå. Hold kæft, det er... Jeg ligner lidt en bøv, ikke? Du er fuldstændig enig. Nu skal vi jo, nu ved jeg også, I jyder, så du er nødt til at holde det ude, Møjs, for jeg skal jo ikke skære den her midt på, og jeg skal nok kigge den anden vej, eller lige tage kan her til det, tage brillerne på. Men det er fandme genialt. Jeg tror rent faktisk også, hvis vi lige gør sådan her. Ja, den kan også tage det i 45. Nu skal vi passe på, ikke vi får... Så fint gør vi sådan her. Det er sæt sindssygt. Det er vildt nok. Ja. Så den var jeg meget skeptisk overfor, indtil jeg ligesom blev overrakt den af Karl Ras, og så bagefter så har den bare boet i bilen. Ja. Jo, men jeg har prøvet den før. Min elektriker, han bruger den også til kabelbakker og sådan noget. Men jeg troede ikke, den kunne tage en stor fodlæst. Eller en 65'er fodlæst. Jeg er virkelig overrasket. Fordi den der med, at... Fordi så kan den jo også tage gerægter, 65 gerægter. Ja. Ja, ikke fordi den skal ligger ikke på højkant. Nej, ud af en også, når den kan tage en regel. Ja. De 9,5. Det er jo... Men i forhold til, hvor mange gange man har lavet den der med den store, og slæbt sig selv halvt ihjel, ikke? De kører jo rundt med 305, og jeg skal fandme kunne tage en 4 på min sted. Vi skal det sgu da også. Hvad er det, når man siger, at den... Jeg har aldrig skåret 4, men så skal jeg kraftedeme kunne gøre det. En gang. Ja, men vi er ærligt, når man siger, at vi tager hellere den for min bil, fordi det er 260. Den vejer det samme. Men i forhold til, nu har de her strøer, der bliver leveret pakker på, dem har jeg jo haft en eller anden kæmpe overflod af derhjemme, og jeg gider ikke at køre ud og aflevere for at få en 50'er og et eller andet. Så det har jeg bygget, der har jeg bare brugt det som bordben ude i skuret. Ja. Og dem skal jeg også med den der. Og det er jo, den kan ikke gå hele vejen igennem, men den er jo så lille og så nem at gøre, så det er at vende emnet en gang, og så... det var jeg jo op for det. Ja, det er... den er jeg meget, meget glad for. Det er en 5 ud af 5 for mig. Altså, det er det også for mig. 5 ud af 5, og den skal i bilen. Der må vi lige næste gang, der er noget messe et eller andet sted. Der skulle der bare et eller andet fucking, der skal de give os den her reklame. Vi har fucking givet dem så meget reklame, de kan kraftedeme godt give det. Jeg har været i dialog med Makita, og Makita, de vil kun lave samarbejder med nogen, der kun bruger Makita. Så sagde jeg, det er fandme ikke os. Vi bruger det værktøj, vi synes er bedst til opgaven. Ja. Og det vil de ikke være en del af. Og ved du så må vi købe den for vores egen penge. Ja, fordi den er fed. Den kan vi godt finde plads til i bilen. Ja. Men jeg er fuldstændig enig, at det giver en 5, og den skal være i bilen. Det må vi have anskaffet. Ja. Jeg vil sige, at jeg havde faktisk troet, at den var switchet i forhold til... Overhovedet ikke. Det gør jo så et plus, at den er blå, kan man jo sige. Den er Makita, det er jo fandme bare... Har du jo set, at Makita har lavet 12 amperes til 18 volteren? Nej. Jo. Det er sygt nok. Jamen altså, hvad er jeres? Fordi nu har jeg jo været sådan okay væk fra gamet i lang tid. Nu får jeg lidt mere gratis reklame, den henter jeg lige. Det er fedt. Ja, men i forhold til... hvad er I du kan ikke komme ind ad bagdøren, Jones. Du skal ind ad sidedøren. Altså, i forhold til Makita, synes jeg, de dumme sig big time ved at lave 40-volten, så man ikke kunne bruge det til de andre maskiner, 18-volts-maskiner. Altså, fuldstændig... Jeg kan godt lide Makita, fuldstændig. Vi har Makita i bilen. Vi har Makita i det hele bilen, men de dummer sig big time på, at... synes jeg i hvert fald, det er min holdning, at de lavede 40 volt, hvor man ikke kunne bruge de sammen. Ja. Ja, det valgte gjorde det, hvor du kan bruge flexvolten på der kan de andre. Du kan bruge platformene sammen. Ja. Det kan du ikke ved Makita. Ja, og det dumt de så big time. Og så har de bare halvet på de batterier der. De andre er jo kommet med 9 og 12 amperes batterier for år siden. Det er Makita først lige kommet med nu. Vi har lige fået fat i 12 amperes og 9 amperes 18 volt batterier. Og er I glad for, for
akku-kapgeringssav? Altså, fordi Ja, mega. Ja, altså den helt store 305'eren. Bruger vi kun, når vi skal lave tilbygninger i træ, eller sådan noget, hvor vi stiller den op til... Og der skulle vi jo bare have købt. Der skulle vi jo bare have beholdt den, vi har på ledningen. I stedet for at købe ind på batteri. Shit, For den er... hold kæft. Ja. Det er altså et par, Men det der... par hissige sko, det her, ikke? De er, altså, Det er et par kahunas. de er altså genialt til bajonetsaven. Eller borehammeren. Ja, eller kapsaven. Hugge Eller på kapsaven, kapsaven ja. og stå og skære. Og Ja, jamen Makita, de rammer mig på håndrundsaven med 9 det... amperes. Ja, du Det sindssygt kører den fandme godt. termosnoning, så. Men de rammer mig på det helt rigtige tidspunkt i forhold til, at i mit lærerfirma, der havde vi det valgten med den store murstens batteri, ikke? Ja. Ja, Og den der med, når man, altså for det første bare set den der med op, altså man selv har stået op på et stillads, og de der gribe-ting ude i siden, som de kunne jo også bare sidde helt sindssygt fast, når man skulle klikke batteriet Fucking af. irriterende at klikke dem af, ja. Og så var der nogle af dem, der slet ikke sad ordentligt fast, så bare du ramte mindste modstand, så røg batteriet bare ned fra 5. sal, ikke? Og man dør jo, hvis man får det der i hovedet, ikke? Ja, der kommer Altså, bare 10 kilo flyvende ned mod dig. fucking mursten Der kommer Men, og så havde jeg min efterskoleven, som også gik lærer som tømmer. Han havde så i sit firma, der brugte de Makita, og jeg hjalp så ham med at renovere derhjemme, hvor at der jeg tager fat i den der Makita-skruemaskine første gang med en let batteri, og det er jo bare sådan, Ja, lige hvad præcis. fanden sker der, ikke? Ja. Og så er det jo bare det der med, at når du så først har sat dig på en eller anden batteripakke, Ja. jamen så er du bare, det er et pyramidespil, hvor du bare er fastlåst, ikke? Fuldstændig. Fuldstændig. Ja. Ja. Altså, det koster også spidsen at gå ud og skifte bilen. Det kan, Ja. Altså, Ja. Og- Men jo, vi er glade for det. De haltede big time. med batterierne. Men det er de så lige kommet efter nu. Det var jo faktisk så ringe, at vi havde Milwaukee ude og prøve lige at snakke med dem, for at høre, hvordan vi kunne bytte bilerne over. Klip til 2 måneder efter, kommer vi ind på Bygma, helt tilfældigvis. Så ser vi, at De står bag kassen. Hvad fuck? Hvorfor er der ikke nogen, der har skrevet? Hvorfor er der ikke nogen, der har sagt noget? der er Vi ikke har noget, på de det har batterier. overhovedet ikke været noget omtale om det. Nej. Vi har hørt en lille fugl, men vi vidste ikke, hvordan der var ledes, og hvornår hvordan der var ledes. Nej, de snakker jo år. Ja. At der gik nok et par år, så kom det til Danmark. Ja. What? Hvad gav I for sådan en 12'er? Du betaler per ampere, 100 kroner per ampere, cirka. cirka. Nå, Det er jo i hvert fald 1200. vores priser. Det er jo, nu skal vi jo selvfølgelig ikke... Det er jo så det bliver solgt til nu. Det skal vi nok ikke lige have Jo, med. tag da den af. Nu skal vi til det sidste segment, Anders. Ja. Hvad vil du helst? Hvad vil du helst? Hvad vil du helst? Så er jeg spændt på at se, hvad du har forberedt. Jeg har ikke forberedt skid, Jonas. Så må du improvisere. Det er jeg jo ikke særlig god til. Så skulle du have forberedt dig. Men det er jo ikke mig, der skal det, Jonas. Jonas, det er dig! Big time dig! Det er segmentet, hvor vi bare sidder og kigger på hinanden. Det skal der fandme også være plads til, ikke? Altså, Ja. folk har været ude og hente ting i biler og slået med søm og hammer og alt muligt, ikke? Fuldstændig. Ja, Okay, vi tager et vers. Jeg har et. Jeg starter. Nå, men Godt. Jones har jo forberedt. Har du forberedt? Jeg har lavet 4, men kom med. Har du lavet 4? Ja, han har det. Tømmer eller komiker? Hvad vil du helst? Jeg vidste, den ville komme. Jeg vidste, Den- den ville komme som den allerførste. Den- Og det den står har så jeg ud også på det. skrevet. Ja, lige præcis. Lige præcis. Det var derfor, han ville starte. Ja. Det var det, jeg lige havde. Jamen, jeg har jo, fordi jeg vidste, det ville komme. Og jeg har også hørt, at man gerne må uddybe i den her podcast. det må du gerne. Ja. Man skal komme med et svar, og så må man uddybe. Yes. Yes. Der er ikke nogen regler her. Nej, Der er guidelines. lige præcis. Fordi man kan sige, at det nemme svar er komiker. Fordi hvis ikke det var det, Så ville det være så dumt kunne at jeg gøre. jo bare starte på mandag igen, Ja. som tømmer. Men der er jo flere ting i det, og det er, at begge dele var jo passioner, som, hvor jeg skulle træffe et valg rent tidsmæssigt, hvor jeg ligesom gjorde den vurdering, at jeg tror, jeg skal jagte det her nu, hvor der er momentum. Ja. Fordi jeg også kunne sammenligne mig med nogle andre komikere i branchen, som er blevet, altså, der ikke tog skridtet på det rigtige tidspunkt, og ligesom så er blevet hængende i faget, men uden at ligesom har prøvet at jage den der drøm, som der jo også er i forhold til underhold og så videre. Og så synes jeg jo i forhold til, hvad jeg gør, og hvordan jeg sådan, prøver at omtale byggebranchen og sådan tale erhvervsuddannelserne op, så tror jeg også, at jeg kan gøre en større forskel med det, jeg gør nu, i forhold til at være der lokalt.
Og så vil jeg aldrig se det som en nederlag og gå tilbage og blive tømmer. Altså det, Nej. jeg vil ikke se det som en... Når den gik ikke. Der vil tværtimod være noget smukt i at... Kom tilbage. Ja, Kom og tilbage. vende retur. Så du vælger komikeren? Jeg vælger komikeren med Forbehold. Ja, fordi de evner, jeg har fået af Svendbred, det bruger jeg jo rigtig meget stadig. Og den er svær i forhold til, om de evner, jeg har, om jeg vil vælge det over komiker. For der tror jeg faktisk, jeg vil vælge tømmerevnerne over komiker. For hold kæft, hvor kan man mange ting med den uddannelse, man får i hvert fald inden for tømmerfaget. Ja. Og det bruger jeg jo på ugenlig basis jo. Og vil nærmest opfordre alle til at tage en tømmeruddannelse inden som fire sabbat-tømmerår. Altså på en eller anden måde, ikke? Så hvad kan du trække ud af røven, Lasse? Jamen, det er jo rimelig Festool eller Makita. Jeg har klart flest ting i Makita. Men jeg tror i forhold til... Der er noget simpelt over Makita, som er godt i et hverdagsliv, hvor at mange Festool-ting er mere stationære og tager det tid at sætte op. Ja. Men sådan rent kvalitetsmæssigt, og den ting, der lige er tænkt lidt ekstra over det, så tror jeg går med Festool. For festuren her. Ja. Så er det mig. Vil du helst lave stand-up eller holde foredrag? Det siger jeg vil helst lave stand-up. Omvendt. Og det bliver det. Helst stand-up. Men omvendt, så er der også et dejligt pres, der er taget fra en ved, at man ikke skal få folk til at grine ved et foredrag. Så Ja, jeg vil det er også selvfølgelig gerne foredrag, og jeg bliver spurgt mere og mere om det, hvor at jeg vil gerne have lavet et godt foredrag, der er klar til at tage ud i udskoling med. Der har jeg jo et, der hedder fra landmandselev til selvstændig tømmermester. Ja, der kommer vi ikke til at lappe over hinanden, jeg tror jeg. Men mindre jeg tager den modsatte, ikke? Og bliver landmand. Og så jeg vil gerne lave et foredrag, og det er også planen at arbejde på det, fordi der er forespørgsler nok til at burde tage mig sammen og lave det, fordi den aldersgruppe vil jeg ikke lave stand-up overfor. Den vil jeg hellere lave foredrag overfor. Ja. Ellers Kan du kan komme det på godt være, flere? du skal sige Nej. 6, 7. Ja, det er det. Så har man vundet det med. 6, 7. Jeg tror faktisk allerede, den er outdated, den der, så vidt jeg hører. Ja, det tænker jeg også. Det er bare også, der er bagud herovre. Skibet i toilet. Har du en mere, Lasse? Kan du komme på noget? I har haft hele dagen til at forberede jer. Jonas. Nu var det Jakob, du satte på opgaven, og så stoler jeg jo blind på min marker, at den løfter han jo med rejst pande. Hold kæft, får du mig over tæve, Nå, men det er dig, der er dem. vi har to mere. Vil du helst arbejde på timeløn eller på akkord? Akkord. Okay. Så den sidste her, den er nok lidt, om du bliver stødt eller ej. Det må du selv om. Vil du helst have Carhartt eller rigtig arbejdstøj? Carhartt. Det var det. Hvad med elbil, eller dieselbil? Jamen, jeg vil jo helst... Firmabil. Altså, hvis Varevogn. man må vælge... Varevogn, ja. Altså, hvis man må konvertere diesel til benzin, er det begge kategorier, Ja. eller er det... Ja. Der vil jeg helst brændstof. Men jeg tror, fordi på et eller andet tidspunkt, så bliver det garanteret helt og aldeles ulovligt at køre i alle former for ikke-elbiler i København. Det tænker jeg. Så den der drøm, jeg har om at købe en gammel, fed kassevogn, den tør jeg ikke at leve ud, fordi på et eller andet tidspunkt, Du bliver man slagtet, ja. så må jeg ikke køre i den i København, og det ved jeg bare. Ja. Altså. Ja. Fordi der kører sådan en... Det er en ren hån af mig, i forhold til, hvor romantiker jeg er omkring det. Der kører sådan en gammel Ford Transit. Jeg skulle lige sige en gammel TP eller Nej, men en gammel Ford Transit, som der ligger sådan et værksted, altså som vores naboer, der er der en, der har restaureret sådan en, og den står bare lige som den skal, nyrestaureret. Fedt. Og den er så fucking fed, altså. Ja. Det kan jeg jo et eller andet. Ja, så jeg er helt forelsket i de der gamle varevogne, men jeg tør ikke investere i. Vi havde jo en gammel Porter Ja, vi Da er vi helt startede. gammel til træer. til 3. Kæft, en drømmebil, mand. Den kunne noget. Jamen, har I... det er stadig diesel nu? Eller Ja. benzin? Ja. Noget bedre og nyere. Jamen, vi er ved at være der, hvor tiden har rendt fra os, Anders. Jamen, det har været en stor fornøjelse at få lov til at være med i jeres dejlige podcast. Fornøjelsen er på vores side. Ja, vi er glade for, at du vil være med i hvert fald. Jamen, selvfølgelig. Så tak, fordi du gad at komme.
Og så vil jeg sige tak, fordi du lyttede eller så med. Du har lyttet til Sjakket, en podcast af håndværkere for håndværkere. Endnu en gang, tak fordi I lyttede med. Vi ses. Vi ses. Vi ses. Ses!